Hej hej. Man kan sige, at min YouTube-kanal her er jo rimelig ny. Og jeg er ikke nogen stor content creator eller noget. Jeg er bare computermand. Men jeg synes, det kunne være sjovt med kanalen her, og ligesom måske sådan, når jeg har tid, og sådan noget, at give et indblik i, sådan, hvad jeg egentlig går og laver, og nogle opgaver, jeg får ind, og hvordan man måske løser de udfordringer, der er, og sådan noget der. Sådan lidt behind the scenes-agtigt, eller sådan. Men jeg kunne egentlig også godt på den lidt længere bane tænke mig at få gjort sådan, at jeg eventuelt kan vise, hvordan man bygger sin egen PC fra start til slut. Måske, hvad man sådan skal være opmærksom på. Der kan være nogle ting, for eksempel med det kabinet, man vælger. Skal man så have en vandkøler i? Er der plads til den? Og grafikkortstørrelse, og hvordan med grafikkort og strømforsyning, og sådan nogle ting der. Men det kommer nok sådan hen ad vejen, stille og roligt. Man kan sige, jeg bruger jo det meste af min tid på at reparere PC'er og sådan noget, ikke? Og sidde og lave YouTube-videoer, men jeg vil da prøve at lave noget indhold, der måske kan være interessant for andre at følge med i. Men jeg har fået til opgave af en kunde, at han vil gerne have en gaming-PC, og han vil gerne have det her Fractal North XL-kabinet, som er et rigtig pænt kabinet, synes jeg. Det har jo så lidt vibes af akustikpaneler på fronten der, og så er det selvfølgelig med glasside også. Og det virker lidt til, at det vinder mere frem med de her fronter her, hvor det er med noget trædetaljer og sådan noget. Det kan jeg faktisk godt lide. Montech har også lavet noget med noget trædetaljer i toppen og i bunden, og Antec, jeg mener det er Antec Flux, der er der også sådan en træarm rundt om, og jeg synes faktisk, det er meget pænt, men det er jo smag og behag, kan man sige. Men i den PC her, det bliver et AM5-build, og bundkortet er et ASRock B850 Pro med Wi-Fi, fordi kunden vil gerne have, at han kunne koble den til med Wi-Fi, så det skal han jo selvfølgelig have lov til. Processoren, der bliver monteret, en 78X3D. Man kunne også godt have gået op i en 9800 X3D, men der er jo noget med budget og noget, der også skal passe, og tingene skal også harmonere lidt sammen og sådan noget der. Og jeg synes, inden for det, vi ligesom sådan skulle bygge prismæssigt, så synes jeg 78'eren, den lå lige til højre ben, og det er jo en rigtig, rigtig god processor, synes jeg. Grafikkort. Der skal kun have et Asus 5070. Ganske fin grafikkort. Man kan sige, så hvis du er sådan lidt indenfor med computer og sådan noget, så ved du også godt, at tingene er sådan lidt spøjs i øjeblikket med RAM-priser og RAM på grafikkort og sådan noget. Der kan man diskutere 12 nok. Hvad er alternativet? Jamen, alternativet, det er jo en 5070 Ti, som vel næsten koster det dobbelte. Og det er ikke ligefrem, fordi vi er i en periode, hvor det er billigt at bygge PC'er, desværre. Det er blevet meget, meget dyrt. Og den dyre ting kommer også her. Der skal 32 GB det der 5 RAM i, 6000 MHz. Jeg mener CL er timing, det er 36. Jeg er ret sikker på. Ja, CL 36. Det er også udmærket. Det er udmærket. CL 30 er bedre, men kontra pris og sådan noget der, og hvad man kan få fat på og sådan noget der, 36 er længe fint. Medmindre du er ude i marginalerne, at du vil måske have 1% eller 2% bedre ydelse i nogle spil og sådan ting der. Altså jeg synes, det er petitesserne. Men det er der jo nogen, der selvfølgelig går op i, og det skal de også have lov til. Så det er et ASRock bundkort, og 32 GB RAM, en 78 X3D, og et 5070'er. Og 78 X3D'en skal vandkøles af sådan en Gigabyte Aorus vandkøler i en 360'er. Også en fin vandkøler, synes jeg. Og så skal han have en 1 TB NVMe-disk. Og man kan sige, at 1 TB nok i dag, det afhænger jo meget af, hvor mange spil man har installeret. Man kan sige, at det bundkort her, der kan der monteres 3 NVMe'er. Så skulle plads blive et problem, så kan man montere 1 eller 2 ekstra, hvis det var. Og jeg tror, hvis det er jo mig personligt i sådan et tilfælde her, når jeg på et tidspunkt vil opgradere, så kunne jeg egentlig godt finde på at købe en 512 GB NVMe, bruge den til systemdisk, altså til Windows, og så køre spil, Steam og sådan noget på den der 1 TB der, for eksempel. Det kunne man eksempelvis gøre.
Og skal vi lige se det sidste her. Og det hele skal så kobles op med en 1050 watt strømforsyning fra Cooler Master. Og jeg har bygget en del PC'er med den strømforsyning her. Og jeg synes, du får delt med meget strømforsyning for pengene. RTX 3.1 rigtig godt i forhold til de nye grafikkort, der bruger 12 volt high power. Det er noget med, at RTX 3.1 standarden håndterer, hvad kan man sige, peakbelastninger med strøm bedre end nogle af de ældre generationer strømforsyninger. Og man kan sige, med en 1050'er, så er der også luft til, at hvis kunden på et tidspunkt vil have en større processor eller et større grafikkort, at så kan den også godt håndtere det. Så jeg synes, hvis jeg skal give et råd, hvis du skal bygge en PC, lad være med at spare penge på strømforsyningen. Det er trods alt den, der ligesom skal holde liv i det hele og sådan noget. Og der er bare forskel. Der er meget forskel på, om du køber en strømforsyning til 300 kroner, eller om du køber en til 1000 kroner. Og det er ikke bare fordi, at der står Cooler Master på, eller rent teknisk opbygget med komponenter og sådan noget, der er der bare stor forskel, også kvalitet. Så mit råd er, lad være med at spare på strømforsyning. Hvis jeg sådan skulle sige noget andet, man sådan kunne gøre anderledes, hvis det var, man kunne godt køre med et 650 og B650 på en kort. Nogen vil måske også gå op og tage en X870, tror jeg, en af de helt store M5 kort. Men til det her synes jeg ikke rigtigt, det giver nogen mening. Og det er jo ikke noget... det er jo ikke sådan, du får 20 fps med i spil og sådan noget ved, at du tager en X-model af bundkortet, for eksempel. Så, men det er sådan set det, der skal monteres i den PC der. Og så tænker jeg, at kunden han får en rigtig god gamer-PC, som kan fungere et godt stykke tid ude i fremtiden. Så... Men ja, det var bare lige en kort video herfra med en af opgaverne, der er på værkstedet lige i øjeblikket. Jeg har også en Asus All-in-One skærm, der har en fejl med noget Windows, og jeg har noget bærbar, der skal have skiftet batterier, og jeg har en bærbar, der skal have skiftet skærm. Og jeg er i gang med højst sandsynligt klargøre sådan en lille MSI small form factor computer og sådan nogle ting der. Så ja, der er også nogle andre ting, men jeg kan sgu ikke huske det hele. Der er simpelthen gang i så meget lige i øjeblikket. Så. Men det var bare lige en lille video herfra. Og er du ude på udkig efter et nyt kabinet? Det er så flot, det der Fractal North der. Det synes jeg. Så ja, men hej hej.